Halløj, folkens. Special. Edition. Edition. Vi er nået til sidste mission i år 1-4. Altså, i år 1. Og det vil vi også fejre med en lille overraskelse, som kommer lige efter, vi har klaret den sidste mission. Boom. Med det. For vi laver The Cinnamon Challenge. Fuck, det har jeg gjort før. Og hvordan endte det? Jeg blev næsten kvalt i det. Så det er så faktisk, det er faktisk pænt farligt. Så laver vi en anden udfordring, det hedder en tiske i salt. Er du syg i hovedet, man? Det er jo værre. Nej, jeg har en challenge. Kasper laver challenge, der hedder, vi laver en salt og peberblanding. Nej, eller ned et glas vand, og så drikker du det. Nej, så er det hellere at cinnamon jam. Har i hovedet. Ja, vi har kæmpe en. Altså uden sukker. Ja, yeah. Så Kasper vil lave det cinnamon challenge. Hvad fanden vil du så lave? Jeg filmer. Hold kæft, man. Du skal kræfte dem også. Nej. Never in my life. Jo. Sådan var kun det. Det skal du så sjovt nok. You like that? You like that little bitch? Okay, jeg laver det cinnamon challenge, men så skal du kræfte dem også. Drikke et glas vand med salt og peber. Jeg har gjort det før. Det? Mm. Hvorfor det? Jeg fik challengen op i skolen. Min hundskab. Fy fanden. Okay, så skal du æde noget sæbe. Nej. Så bare tage sådan en... Jeg kan tage en... Nej, jeg ved, hvad du skal. En halv tiske chilipeber. Det er stærkt, det chilipeber, vi har. Hold kæft. Nå, okay. Det er det der, din mor prøver i maden, ikke? Okay, du lader ikke det sige, når man challenge, du tager en teske, ja, det er... Så gør du det også. Ja. Ja. Så gør vi af mælk, ja. Ja, okay. Det kan være, hvis det bliver for stærkt, hvis vi må bruge mælk. Expecto. Bretono. Nej. Man fejler, hvis man bruger mælk. Du fejler, hvis du bruger mælk. Er det ikke? Det er her. Stopper. Fejler man? Ja. Men, hvis du bruger mælk, så fejler du. Det er så har du ligesom failet. Det er flot, det der. Jeg kommer ikke til at bruge mælk. Det siger du nu. Skal du bare vente. Hallo. Jeg har fucking et inden sådan... Det er her sidste sommer. Der havde vi sådan en hel masse, hvad det hedder... Hvad er det, de små grønne chilier hedder? De hedder bare grønne chilier. Nej, de der... Habanero. Nej! De skulle være orange. Nej, de er grønne. De er røde. Hvad er det, de hedder? De hedder det der... Flappy Bird. Nej, prøv nu, for det tager seriøst. Hvad nævn nogle chilier? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Monkey Face. Ej, come on. Det er der en, der hedder. Jamen, nogle af de der, dem der vi havde plantet hjemme hos mig. Hvad er det, hvad det mener? De der små grønne chilier, de der Ja, hvad fanden var det for nogen? Hvad de hedder? De hedder... Jeg var lige så snakke om chilier, og vi har en Lego Harry Potter episode. Nå. Jamen, hvad fuck er det nu, de hedder? Hvorfor kan jeg ikke huske det? Det er bare en af de der små, de der Så, nu går de i fight. Boom, boom. Ej, hvad fanden er det, det hedder? Hvad for en... I don't know. Går lige, hvordan det er det samme, de laver. Nu kan jeg ikke sove så. I nat. Hvorfor? Fordi, hvis jeg ikke... Var det der ikke en bonde? Så kan du også... Er det ikke noget, du kan styre en af dem? Kom og tage en greb på svinet. Boom, boom, boom. Jeg kan bare lige sove med den, hvis jeg... Jeg skal finde ud af det. Nå, nu kan man bruge den. Jeg vil gerne bruge den. Men det måtte jeg ikke. Og så kommer hun. Kom, konge. Hvem er det, der skal vinde? Det gør hvid. Tror jeg. Ellers er det sort. Og så skal vi lige bygge. Hvad fanden er det, de hedder?
chilipeber, altså grøn peber. Nej. De der... Jeg ved sgu da... De der små grønne... De der... De hedder... Jalapenos. Jalapenos, ja for fanden da. Det der, det er så godt, det der. Hvorfor fuck kunne jeg... 619, boom! Nå, ja. Men vi skal lige dække den her lever. Det var kraftet med os der, og jeg ved sådan noget. Så er vi nået til det der sidste, før vi skal ind og klart med crawler. Altså spis brød til, når du sidder kraftet med sådan noget. Og ja! Det der, det var den. Det var den kunne. Det kunne jeg selv, jeg høre. No. For, åh, jeg lugter ost. Shit. Hvad fanden? Du skal helt selv være på den lille af nu. Det er med, jeg skal være selv. Nej, nej. Undvig lige dem der, det gør lidt ondt. Quack. Jeg kan sagtens med noget undvig. Jeg skal bare stå her og så. Blommen. Det kan mig, der kan det. Jeg kan sgu da godt gå over. Ja, du kan godt gå over, men du kan ikke gøre det der. Ja. Ah, no fucking shit, man. Det er sit. Hvorfor bliver han ikke hammer? You want me? Because you are a big sleepy. Nej, nu må vi kraften. Så er der samme Jesus, mand. Det var sgu da mig, det der. Hvad? Jeg skal bare lige... Haha. Kan man lige samle nogle mønter imens? Nej, lidt. Det der sker sgu da slet ikke i filmen. Du skal jo lave udfordring. Du kan ikke bare gøre spil ligesom i filmen, så kan du lige ned til ham og sådan. Ja, hej. Så flækker jeg lige dit ansigt. Hvad sker der egentlig her med hans ansigt? Det får du ved at se. Det er faktisk ikke ses. Jeg gad faktisk godt se filmen igen. Med ansigtet. Nu må du jeg har kraftedme med at se den film 5 gange, altså. Virkelig. Måske det er bare fucking klamt. Alle mine mønter. Mønter. Hvorfor kan man ikke lade dobbelthoppe, altså? Lige klaret over et. Lad os bare en lang, så gå ned og hente det nu. Ja. Vi siger lige, vi skifter hjørne. Hej, så er vi vendt tilbage. Den ligger den bare vi. Nå. Men nu skal vi lave vores special, fordi jeg er klaret over et. Ej, chili powder. Indisk chili powder. Fuck, det lugter. Okay, så har vi start. Nej, vi gør samtidig. Okay. En lille. Bare, du skal på kun til kanten. Bare det. Sådan. Ej, så. Fuck, det var mig. Ej, sådan lidt. Ja, det sådan her er altså også fint nok. Og vi skal lige have en ting klar, hvis det bliver for stærkt. Først tror jeg, med det taber. Så taber du. Hvor meget du taget? Jeg kunne jo også drænne dig imens, ikke? Hvem fuck er den tar, der har lukket den? Er det dig? Det er ikke godt. Nå, jeg skal lige ud og drænne. Det her er ikke også. Det her bliver den sygeste challenge ever. Og hvorfor? Fordi der hverken går over eller... Stop med at synge, når du er på toilet, Kasper. Kom, Felix. Skal du have noget chilipeber? Nej, du skal ikke have chilipeber. Det er dumt. Nu se, der har vi Felix. Der har vi lille Felix. Hej, Felix. Thank you.
lugter hund. Det er ikke min ske. Nå, den der. Men er du klar? Ja. Hvilken står der, er klar? Fuck, lige skal jeg løbe først også. Ja. Jeg lader lige. Okay. Hvad? Du henter også lige en anden mælk. Nej, jeg tager sådan noget væk ned i, mand. Det skal jeg næsten gå på, det er simpelthen, at vi skal den der først tage mig. Altså, drikker mælk. Og er lost. Og så er det mini-mælk. Det skal sgu da være sød mælk. Ja. Yeah. Ellers hjælper det med din skid. Ja, er det mere fedt der i, mand? Og? Har du også sådan en banane klar? Men ja, vi vil begge to komme til at tage lidt monkey ud i face. Åh, oh, man. Hvor lang er videoen? Nå, det går nok. Er du klar? Grej af chili powder. Grej af chili powder. Skud ud til jer, for det er jer. Fuck. Ready? 1, 2, 3, nu. Du gør det jo ikke. Du gør det jo ikke. Hold nu, det tager, nej, du gør det først. Hold nu kæft, man gør det samtidig. 1, 2, 3. Kom nu, man. Nå, den kan få en gang ind i munden. Mm. Kom. Du tabte det, du smøttede! Vinder! Du tabte det. Hold bare. Kasper siger goodbye. Af og med tunge. Har I ikke en banan? Bye bye, folkens!